Velkommen til Ticketmaster Academy. Reports er en rapporteringsløsning, der virker på tværs af platforme, som gør det muligt for Ticketmaster hurtigt at levere standard- og ad hoc-rapporter og forudsigende analyse til dets kunder i realtid. Denne videovejledning giver dig en oversigt over reports. Den viser, hvordan realtidsrapportering virker og forklarer dashboards og standardrapporter, samt hvordan man tilpasser rapporter, og til slut, hvordan man eksporterer og planlægger rapporter. Lad os først tage et kig på realtidsrapportering og forståelse af dashboards såvel som standardrapporter. Når du logger ind, er det første arrangement valgt som standard. En salgsdashboard skabes på grundlag af det første arrangement. Du kan vælge et hvert arrangement, du ønsker at inkludere i din rapport ved at filtrere efter organisation, søge efter arrangementsdag, arrangementsnavn, spillested og by eller ved at scrolle. Perioden kan også bruges til at se tidligere arrangementer. Dashboards giver hurtig adgang til vigtige og opdaterede data via en kombination af grafikker, tabeller og interaktivitet. Dashboards gør det muligt for dig at se status for dit arrangement til enhver tid ved hjælp af datapunkter, såsom solgte billetter, reserverede billetter samt blokerede pladser. Du kan vælge, om du vil se alle data for et arrangement, eller om du vil vælge en specifik transaktionsperiode. For at anvende standardrapporter, vælg mellem et udvalg af prækonfigurerede rapporter, der kan vælges i rullemenuen. Når du har valgt dit arrangement og kørt rapporten, kan du skifte imellem gitter og grafikvisninger, afhængig af, hvordan du gerne vil præsentere dine data. Vælg arrangementerfeltet gør det muligt for dig at udføre og planlægge rapporter efter en specifik periode, i stedet for efter et særligt arrangement. Dette hedder dynamiske arrangementer. Bemærk, at denne rapporttype ikke er aktiveret for dashboards. Klik på pilen til højre for vælg arrangementerfeltet og træf dit valg, før du udfører rapporten som før. Dataerne, der vises i denne rapport, gælder alle arrangementer, der dækkes af den valgte tidsperiode. Lad os herefter se på, hvordan man kan redigere rapporterne for at sikre, at du får præcis de data, du behøver. Med tilpassede rapporter kan du vælge at vrage mellem over 100 datapunkter. Klik på Rediger og navngiv din nye rapport. Derefter kan du let trække yderligere feltre fra datasættet til venstre for at skabe en rapport med præcis de data, som du behøver. Modsat kan du fjerne en uønsket kolonne ved at klikke på den og vælge Fjern fra gitter. Du kan ydermere tilføje eller fjerne ekstra feltre fra datasættet ved at klikke på plus-ikonet og vælge dine nye felter. Tilføj dem derefter til rapporten ved at trække dem på samme måde som før. Tilpassede rapporter gemmes derefter i Mine rapporter. Hvis du ønsker at planlægge en rapport, kan du gøre dette direkte fra rapportlisten eller ved at bruge planlæg-ikonet. Angiv formatet, navnet og modtager-e-mails. Indtast dernæst din leveringstid og rediger om nødvendigt emne og beskedoplysningerne. Du vil modtage en bekræftelse på skærmen, så snart rapporten er blevet planlagt. Alternativt kan du eksportere rapporten som en PDF eller et Excel-dokument, som du kan gemme lokalt, før du deler. Tak fordi du så med i denne videovejledning. Kontakt venligst dit lokale Ticketmaster support team, hvis du har kommentarer eller forslag.